Fattigdom i Danmark. Kan man snakke om decideret fattigdom i et land som Danmark? Selvfølgelig er der mennesker i Danmark, som er presset økonomisk, men vi har et ansvar for vores eget liv. Det er en del af at leve i et frit samfund. Så følger der et ansvar med. Hvis man går ind og siger, at politikerne på Christiansborg skal hjælpe os, hver gang vi har det svært, så giver man køb på friheden, udtaler Joachim B. Olsen. Joachim B. Olsen fra Liberal Alliance mener ikke, at man kan snakke om fattigdom i Danmark. Han taler ud fra Rockwool Fondens rapporter, hvor han hiver de konklusioner frem, som viser, at der ikke er fattigdom. Problemet er bare, at han ikke tager de pointer frem, som viser de sider, hvor man rent faktisk kan snakke om fattigdom. Han mener altså ikke, at man kan snakke om fattigdom, eller for den sags skyld materiel fattigdom, i det danskerne har det nødvendige behov dækket, som mad og tag over hovedet. Han mener, at selvom nogle danskere lever et svært og hårdt liv, er der ikke tale om fattigdom. Et andet problem er, at når Joachim B. Olsen snakker om fattigdom, sammenligner han den danske fattigdom med det værste tilfælde af fattigdom i verden, og det kan man simpelthen ikke. Det gør, at man ikke sulter i Danmark, men derfor kan man stadig godt snakke om fattigdom. Denne påstand er Enhedslisten dog ikke enig i, men det kommer vi tilbage til senere. Først vil jeg lige fortælle om de forskellige fattigdomstyper, der findes. Der findes relativ fattigdom, absolut fattigdom, subjektiv fattigdom og normativ fattigdom. Relativ fattigdom er et begreb, hvor fattigdom måles som et variabelt begreb, alt afhængig af, hvor man er i verden. Absolut fattigdom har som målestok en defineret fattigdomsgrænse. En person er fattig, hvis vedkommende ikke har en indkomst over den angivne grænse. Danmark har ikke en rigtig fattigdomsgrænse, men FN har fastsat en fattigdomsgrænse, hvor man er fattig, hvis man lever for under $1 om dagen. Subjektiv fattigdom er, hvor folk de selv synes, de er fattige. Normativ fattigdom er, hvad man ud fra samfundsmæssig norm kan definere som en acceptabel fattigdomsgrænse. I diskussionen om, hvorvidt der er fattigdom i Danmark eller ej, kan man inddrage Enhedslisten, hvor man sammenligner det med Liberal Alliance og Joachim B. Olsens udtalelser. Som tidligere nævnt mener Joachim B. Olsen, at der i Danmark ikke eksisterer fattigdom, eller den såkaldte relativ normativ fattigdom. Ham og Liberal Alliance mener ikke, at man kan snakke om fattigdom, når man får mad på bordet, tag over hovedet med mere. Hvorimod Enhedslisten mener, at der er en fattigdom i Danmark. Ifølge Enhedslisten er fattigdom et seriøst problem i Danmark, hvor omtrent 250.000 almindelige mennesker lever i fattigdom. De mener, at Danmark har muligheden for at udrydde denne fattigdom. Men her handler det i høj grad om en politisk vilje og en prioritering af de svageste i samfundet. Enhedslisten måler den danske fattigdom ud fra de 3 faktorer: afsavn i hverdagen, overdødelighed og manglende mobilitet. Enhedslisten ønsker en fattigdomsgrænse a la CASA, som går ind og måler på den disponible indkomst, hverdagens budget samt afsavn i hverdagen. Grunden til de vil dette er at forebygge og overvåge fattigdommen, og dermed vil en fattigdomsgrænse medvirke til et større overblik og derudover forebygge, at flere vil blive ramt af fattigdommen. Efter Joachim B. Olsens udtalelse i 2011 i programmet Detektor, har man i Danmark i juni 2013 fået en fattigdomsgrænse, som ligger på 103.200 kroner før skat. Et segment, der altid kan diskuteres, er om de studerende kan betegnes som fattige. De studerende kan godt betegnes som fattige, mens de studerer, men de har selv valgt en tilværelse med begrænsede midler, fordi de går en fremtid i møde med idealet om at opnå en større indkomst. Man kan tale om, at studerende lever i fattigdom med en såkaldt udløbsdato. Deres fattigdom er sluttet, i det de sandsynligvis får et job efter deres uddannelse. De har dog ikke på forhånd et sikret job efter studiet og kan risikere at forblive i fattigdom. Ud fra disse synspunkter kan man på nogle punkter godt betragte studerende som fattige, men f.eks. sammenlignet med familien Rasmussen i artiklen, er der slet ikke tale om den samme fattigdom. De studerende har en lys fremtid i møde, hvorimod familien ikke på samme måde kan se en ende på deres ringe tilværelse. Hvorvidt man kan tale om en reel fattigdom i Danmark er blevet voldsomt diskuteret. Men vi mener dog, at der er en fattigdom. I dokumentaren for DR, som hedder Hvorfor fattigdom? Fattige danske børn og den usynlige arv, så man, hvordan børn led afsavn sammenlignet med deres jævnaldrende. Vi blev chokeret over deres tilværelse, og man kan ikke sige andet end, at de må betragtes som værende fattige. Uligheden i et samfund er utrolig svært at udligne, og denne ulighed er også med til at give mangfoldighed, hvilket er en positiv ting. Man kan tale om en vis pull-faktor, hvilket vil sige, at de sociale klasser bliver fastholdt, og på den måde bliver mønsterbrydningen hæmmet. Børn i fattige familier har allerede fra begyndelsen en ringere chance for at bryde den sociale arv. Når det så er sagt, er det ikke i orden, at børn vokser op i hjem, hvor ressourcerne er så minimale, at børnene ikke kan have en stabil og tryg barndom. For at mindske fattigdom har man blandt andet indført en fattigdomsgrænse, som skal mindske fattigdom i Danmark.
Man kan desuden indføre, at fagfolk skal råde dem, der er endt i en ringe økonomisk situation. Bare hjælp i det hele taget. Nogen kan observere familien, så man kan hjælpe de udsatte børn, og især fokusere på ikke at smide børnefamilier på gaden. Yderligere skal flere langtidsledige i arbejde, og derfor skal der skabes flere arbejdspladser. Som afsluttende bemærkning er det vigtigt, at der bliver taget hånd om de sociale problemer, idet det er den største problematik.